jeg bede om helt ro i salen. Helt ro, sagde jeg. Tak. Vi skal nu til noget meget, meget vigtigt. Så derfor skal alle høre efter. Pente betyder egentlig pente, og det betyder 50 på græsk. Og det antyder, at pensen ligger præcis 50 dage efter påskesøndag. Det skal kunne gi inspirasjon til å tro på Jesus som kom i påsken, døde for oss og oppstod for oss og gir oss evig liv hos Gud. Mine damer og herrer, det er en fornøyelse enda en gang å byde velkommen til Netparti Fyn.